vores havvand. Nu har jeg en lille smule tilbage. Så det vi gjorde, vi opløste en kæmpe mængde salt. Jeg tror, det var 15 gram i 1 liter vand. Og så satte vi det i fryseren. Og så lader vi det sidde i 2 timer. Men det vi skulle så se, vi skulle lave en titrering. En titrering, der bruger man en burette og en magnetomrør, en konisk kolbe og så en lille magnet. Og stativ. Så det gik ud på, at man skulle se på 2 forskellige reaktioner. Den første reaktion var mellem vores sølvnitrat, så vi hældte sølvnitrat op i buretten. Og hvis Jeg tror ikke, det er den her rapport, du skulle have fortalt. I har ikke grønlandspunkt? Nej, så vidt jeg har forstået, var det ikke den her rapport. Vi har lavet 2 titreringer. Vi har lavet en titrering i grønlandspunkten, og vi har lavet en titrering i mineraler. Så hældte vi sølvnitrat op i buretten, og vi havde vores havvand nede i vores konisk kolbe. Så satte vi den til, og så begynder magneten at dreje rundt. Ja. Og det holder den i. Og så holder det, ligesom hver gang vi tilsætter noget af vores opløsning, så bliver det blandet med sammen. Så vi havde havvand nede i den her, og vi havde natrium, eller vi havde sølvnitrat oppe i toppen. Og reaktionen, den første reaktion, man ser, det er mellem vores saltvand og vores sølvnitrat. Så når der er kloridioner til stede, ligesom når vores salt er blevet opløst, så er der sølv, eller kloridioner. Og i den her er der sølvioner, og når man blander dem sammen, så danner det bundfald. Man kan også sige, at den er sølvklorid, og det er tungt opløseligt stof, og så det fælder ud. Så den første reaktion, når man drypper det her sølvnitrat ned, er, at det bliver sådan lidt. Nu har vi har puttet indikatorstof sammen med væsken, fordi hvordan skal vi kunne se, at der ikke er mere kloridioner til stede? Der skal være en farveændring, der skal ske et eller andet. Jeg kan lige vise jer den anden reaktion. Så i den her er der chromationer. Så nu er der chromationer til stede, og når de kommer i kontakt, nu skal vi have vores sølvnitrat. Det var ikke havvand, vi skulle have. Så når der ikke er mere kloridioner til stede, og jeg hælder sølvnitrat ned i, så danner vi et rødt bundfald. Og det er den forskel, man går efter, hvor den skifter fra at være sådan den her hvid farve til rød. Når den laver skiftet, så er det fordi, der ikke er mere klorid til stede. Jeg kunne godt gøre det med den her, jeg ved ikke, om jeg har nok sølvnitrat, men nu vil den vil helst reagere med vores klorid først. Men så på et eller andet tidspunkt bliver al vores klorid opbrugt. Du kan se, at der er sådan en kamp mellem de 2 reaktioner. Men så på et eller andet tidspunkt bliver alle vores kloridioner opløst, eller opbrugt, og så får vi den røde frem. Og det er det, der sker hernede. Så når vores sølvioner er lige med kloridioner, det hedder ekvivalenspunktet.
Når det sker, så er det fordi, der ikke er mere klorid til stede. Så kan man afmåle, hvor meget man har brugt af vores synnitrat til at regne ud, hvor mange mol man har natriumklorid. Så vi har de her to reaktioner. Vi har natriumklorid, og vi har synnitrat. Og vi er ikke rigtig interesseret i natrium eller nitraten, fordi vi har Na+, Cl-, og vi har Ag+, og Na3-, men de indgår ikke i reaktionen på nogen måder. De er bare det, man kalder tilskuerioner. De er bare med, men de har ikke noget betydning for reaktionen. Hvad var det for nogle, der ikke har noget betydning? De er tilskuerioner. Ja. Så hvis I lægger mærke til, at vi har reaktionen her, så er det bare sølv og klorid, vi ser. Så har de ikke natrium eller nitrat med. Og det er fordi, de andre er tilskuerioner, så vi siger sølv og klorid bliver til sølvklorid, som er fast. Og det var det hvide pulver. Så har vi vores anden reaktion, som er vores kaliumkromat. Og den vil også gerne reagere med vores sølvioner. Og den bliver til sølvkromat. Og så har den smidt de her to kalium. Man kan også godt sige, at de er også tilskuerioner, så vi fjerner dem. Det kunne man også have gjort. Ja. Kan du lige forklare ekvivalenspunktet igen? Jeg forstår ikke, hvordan en positiv ion kan være lige med en negativ ion. Det er antal mol. Det kan jeg gøre. Antal mol. Lige med antal mol. Så i den her reaktion, ekvivalenspunktet handler om, den her de reagerer i forhold 1 til 1. Ja. For hver sølvion, der er i vandet, reagerer den med en kloridion og laver vores sølvklorid. Som det hvide. Når der ikke er mere klorid til stede, så hopper den ned og laver vores reaktion med vores kromater. Og det er rødt. Og det her det er hvidt. Så lige så snart den er opbrugt af kloridionerne, så har man noget ekvivalens på. Hvor de er lige hinanden. Ekvivalenspunktet betyder bare, at mængden er lige med mængden af antal mol sølv er lige med antal mol klorid. Så lige så snart der ikke er mere af det her, så hopper den ned og bliver rødt. Og det er der, man ser, at den skifter fra den ene til den anden ved ekvivalenspunktet. Og så skulle man bruge det antal, fordi det reagerer 1 til 1 til at regne ud koncentration. Der skal man så bruge vores formel, som hedder koncentration er lige med antal mol over volumen. I har målt, hvis vi siger 25 ml, så er jeres volumen er lige med 25 ml. Det her skal være i liter, det her er i mol, og det her er i mol per liter. Så den her skal laves om til liter. Og så får man opgivet, hvad koncentrationen af vores synnitrat er. Så koncentrationen af vores synnitrat er 0,1 mol per liter. Så I ved, hvor mange mol der er blandet i væsken. I ved, at der er 0,1 mol per liter af det her væske, vi bruger. Og så kan man bare sætte det ind i formlen, så vi har 0,1 lige med antal mol over jeres 25 ml. N er lige med 0,0025
så ved I, hvor mange sølvioner I har brugt, indtil I har opnået en farveskift. Og fordi vi har vores AG, der lige med Cl, eller plus Cl minus, giver AG Cl, så ved I, når der ikke er mere af den her, så har de reageret 1 til 1. Så det er derfor antallet, eller vi kan sige N af AG plus, er lige med N af Cl minus. Så det her var for AG plus, men det gælder også for Cl minus. Fordi de har forholdet til en Ja. Hvis forholdet var 2 til 1, så ville det ikke. Hvis det her var, hvis det var noget som en magnesiumklorid, som var opløst i vandet, så skulle man have 2 af dem her. Så ville forholdet være 1 til 2. Ikke også? Så ville det være det dobbelte. Ja. Men nu er forholdet 1 til 1. Så tallene lige store. Kan du tage den? Når man har fundet ud af, hvor mange mol klorid-ioner der er, jeg bruger det. Så beder det om, hvor mange gram salt det svarer til. Så skal vi bruge vores mængdeberegning igen. Og I ved, at hvis man har natriumklorid, mol natriumklorid er det samme som mol klorid, fordi der er 1 i hver salt, ikke også? Så hvis man har 10 mol klorid-ioner, så har man også 10 mol salt. Så det var om at finde ud af, hvad molarmassen for vores salt er. Og det er, natrium har 23, og klorid har 35,5, så det er 23 plus 5. Det kan sige, at antal mol er lige med 12,0 lige med massen. Så ganger man over, og så kan finde antal gram salt, man har. Det svarer til vores morsalt. Så, og det vil vi gerne vil vise med vores Grønlandspumpeforsøg er, når vi har taget vores vand og har frosset det, så bliver saltet presset ud, så vores koncentration stiger. Så vores koncentration i den første titrering skal være lavere end den koncentration, vi har fået i anden titrering. Og det er fordi saltet bliver ophobet i det vand, som er tilbage. Men vi tog vandet ud af fryseren, og så fjernede vi det frosne vand, og så begyndte vi at måle på det vand, vi havde tilbage. Og så første forsøg var uden frost.